Vi skal nemlig ringe til trollene. Ja, vi har bestilt en tid her i dag klokken 1. Ja. Ja, og så... Hvad siger de, Laura? Siger de noget? Ja, de siger altså... De... Må vi gerne komme og besøge dem? Ja, men det skal bare lige være en lille smule senere, fordi vi kan ikke, så måske først kan vi møde heksene. Okay, det finder vi ud af. Nu har vi sagt tak til troldene. Skal vi vise rundt i troldene hjemme? Altså ikke helt. Det er bare fordi her bor de. Bor troldene her? Ja, ja, det var ikke helt. Ude i mosen? Tag kronermosen? Ja, der er troldene. Og så bare så man kan flyve rundt på troldene, hvis du er fanget af dem. Og der er det deres hjem. Der bor troldene? Ja. Sådan der, du. De har altså lige flyttet, men de gør gerne flytte tilbage igen. Så nu skal de flytte tilbage igen. Så må vi lige se, om vi kan finde dem. Ja, men prøv at se her. Imens skal vi kigge lidt på den smukke natur her. Ja, heroppe leger de fanger og alt det der. Og så kan de også tage en pause. Jeg kan ikke se, de er heroppe. Men det er jo sådan mest vigtigt, at trolde skal jo have mad og alt det der. Lad os gå over og finde heksene. De bor også herude, ikke? Ja, de bor herude, men dæmoner er også herude. Og... Dæmonerne? Ja, det er det, man lige skal gå udenom, ikke? Ja, det er der. Hvad siger du, Laura? Jeg tror, nu går vi over til heksene. Ja, lad os gå over og finde de der hekse. Ja. Så er vi helt smadret her. Vi har spist mad op hos troldene. Vi har spist lidt for meget mad hos troldene, ja. Så nu skal vi lige over til heksene, fordi der er noget, vi skal aflevere, ikke? Var det det, du sagde? Ja, det var det der tryllepulver, det er fordi altså deres land er så meget ødelagt. Deres land? Ja, det er fordi, at de havde kommet til at lave en anden for børn. Så havde de gjort sådan, at træerne de bevæger sig med arme og ben, okay. Og så de smadrede hele deres land. Så de smadrede hele landet? Lad os lige gå over, hvordan er det, når man skal ind til heksene, hvad er det så? Så skal man huske at have en tryllestav med, fordi hvis man... En tryllestav, ja. Ja, fordi hvis de tror, at det er nogle fremmede, der går derind, så tror de bare, at så skal de bare være efter os. Og nu er vi allerede derinde, fordi der er lige var en port. Det er fordi alfaerne de åbner hele tiden portene, fordi hvis de kan se nogen der skal ind. Men her der var det ikke din den her? Jo. Din tryllestav? Jo. Godt, det var det her ind man skal ind, ikke? Man skal lige være forsigtig, for man må ikke gå ind til heksene, hvis man ikke har noget med til dem. Det er, som Laura siger. Ja. Man skal have en tryllestav med, eller så skal man have en offergave, en tusse eller et eller andet, ikke? Vi har tryllepulver med. Ja, det er rigtigt. Fordi så laver de deres land helt om. Og så tror jeg også, vi skal spise middag hos dem, hvis de nu bliver alt for glade. Ja, det er rigtigt. Så det kan være, at vi får noget drik hos trolden, eller hos heksene. Nå, vi går herover. Tag bare noget derhjemme. Er det her vi stopper, ikke? Så tror jeg, nu bliver vi nødt til at stoppe her, fordi det er dem, der kigger med. De skal selvfølgelig ikke se heksene af det. Det er ikke så smart. Ja. Ja. Okay, vi siger tak. Nu har vi lige snakket med heksene der. De er gået igen nu. Men sådan her ser et tegn ud, man skal lave til heksene. Og så det, man skal... Hvordan er det? Det, man skal give dem det? Altså, man skal sådan... Vi har jo vores tryllepulver, ikke? Ja. Jeg tager lige vores tryllepulver. Ja.
så ligger man til her, og når de heksene de kommer, fordi de hæver duft godt, ikke? Ja. Når heksene de kommer, så sætter de deres tryllepulver, og så bliver de glade. Så bliver de glade. Det var nok for i dag nu. Tak for det, ja. Laura.